Alright. Nu går vi igennem Finwiz. Der er både faktisk, der er en gratis, man kan få unlocket noget mere på den, hvis man betaler. Jeg bruger den bare gratis. Det her, det er startsiden. Sådan. Det er startsiden, det her. Heroppe øverst, der kan du søge. Ja. Så er der nyheder, screener. Screener, det er den, vi kommer til at kigge på lige om lidt. Så er der maps. Og så kan man lave sin egen portfolio derinde og sådan noget der. Det har jeg ikke gjort. Det er lige præcis. Der skal man lige huske at slå fra, ikke? Så den ikke fucker dine øjne fuldstændig. Det store indeks her ved toppen, den kan man selvfølgelig lige få et overblik over. Men det første, det er, hvis jeg bruger Finwiz og kigger derinde, så kigger jeg på det her område her. Dem herover og dem herover. Det herover, det er dagens vinder. Og de aktier, som har klaret sig godt. Nogle af dem bliver for eksempel, de bliver vist 2 gange. For eksempel SES her er blevet vist 2 gange, fordi den bliver sat ind i 2 kategorier. Her, der kan du kan skifte på daily. Nej, det kan man så ikke. Så skal man så subscribe til at få noget bedre, altså købe en bedre version. Jeg bruger det heller ikke alligevel. Ikke daily. Altså, daily er fint. Det er, hvad der klarer sig godt i dag. Så kigger man her, så kan man se, okay, den her INTZ, det er der kan du kigge på, at det er en software infrastructure virksomhed. Intrusion Inc. hedder den. Den er bosat i USA, og hans market cap er på 90 millioner. Det vil sige, at det er en meget, meget, meget lille virksomhed. Grunden til, at den er steget så meget, ved vi ikke endnu. Men det er jo det, man så kan undersøge nærmere. Den ligger under top gainers. Der ligger det dem, der klarer sig bedst. Så der er nogle kategorier, der hedder New High. Så det er de her aktier her, de har nået et nyt højdepunkt i hvis ikke altid, så jeg tror ikke, det er den højeste nogensinde, men nu kan vi lige prøve at kigge. Det må være, jeg tror det er on the daily chart, og så er det måske over en periode. Ved du hvad, vi går ind og kigger på den nu. Jeg ved, den har så været højere i pris på det tidspunkt, så det må være et x antal tid. Det er måske hele året, den har været på et new high eller et eller andet. Så er der en, der hedder Overbought, det vil sige, at de her 2 virksomheder, det er nogen, der måske er overkøbt. Overbought, det er den, der man ser på RSI'en, hvor den er, hvis den når over en 70% grænse, så er de overkøbt. Vi kan faktisk lige prøve at gå ind og tjekke bare for sjov SES. Så går vi lige ind på Trading View. Ses. Så kan vi lige kigge på RSI'en. Så burde den være på overkøbt. Lad os kigge hernede. Så burde den ligge op i det grønne område. RSI'en ligger hernede i bunden. Det kan du se der. Yes, den er over den der 70. Du kan se, at nummeret er hævet til siden her, ikke? Så den der stiplede linje er 70. Og den er over 70, det vil sige, at den er overkøbt. Og det er også derfor, du kan se, at den er grøn der. Så alle dem, der er... Hvis jeg så trykker for eksempel... Hvis jeg gerne vil have nogen, der... Hvis jeg for eksempel skal shorte, så vil jeg trykke på den her. Overbought. Så kommer der alle de aktier frem på screeneren. Der er 5 siders aktier. Og de er alle sammen overkøbt. Altså det vil sige, at de alle sammen vil bonge ud på RSI i hvert fald at være oppe i det grønne område her. Og de er så på en uptrend, og det kan man også se på alle graferne. Altså de alle sammen er meget, meget stejle. Det er ikke dem, vi tænker, vi gider at kigge på, for vi vil gerne kigge på nogen, der måske ikke er gået op endnu, og er på vej til det. Men det er sådan set bare for at vise, at så kommer man ind i den her overkøbt, overbought kategori, og så er der alle de aktier der.
Så der unusual volume, det betyder, at det er aktier, som der har høj volumen, som det ikke plejer at have. Lad os prøve at kigge på, hvis vi prøver at kigge på lad os prøve at kigge på den der INTZ intrusion der. Så kommer vi ind på den enkelte akties, alle dens filtre, som man kan stock-screene på. Alle dem her, dem kan man stock-screene på, i forhold til, hvad du vil søge efter. Og penge til den ad der. Nå. Lad os lige finde volumen. Der. Så volumen her. The average volume er for 300.000 aktier om dagen. Så det vil sige, at der er 300 aktier, der bliver tradet frem og tilbage dagligt, cirka på den her aktie i gennemsnit. Og så lige pludselig så kommer der et meget, meget højt spiked volume på flere millioner. Næsten 200 millioner, ikke? Så det er derfor, det er en meget unusual volumeændring. Vi kan prøve at kigge på, fordi du kan se her, den her graf på, hver gang du trykker på en aktie herinde, så kommer den om på den her. Og der er der SMA her, Simple Moving Averages 20, det er den lille af. Orange, det er 50. Og den brune, eller hvad fanden der er, den er 200. For du skal selvfølgelig lære om SMA. Hvornår er det en bullish? Hvornår de her streger, der løber langs her, dem skal du finde ud af, hvornår de er, hvornår det er bullish. Hvor de skal være henne. Skal de her, og SMA 200 plejer skal være under, altså den skal være under de andre, før det er bullish. Så lige nu er det her egentlig ikke særlig bullish. Det er også derfor, at den er langt over price, altså aktie candlesene hernede, der er et SMA 200 meget over. Nu begynder den så at komme ind under her, fordi at nu der kommer en kæmpe stigning her. Nå. Vi kan så rulle ned, og så kan vi kigge på den her virksomhed. Det er en meget lille virksomhed. Så kan man kigge på dens tal her. Der er det der med price earnings, price per share, price per book, eller price to book hedder det. Du kan kigge på dens debt to equity. Alle de her ting her, EPS, gross margin, operating margin, alle de her ting kan du stock screene på. Og det er jo så op til dig at lære om hver enkelt af de her. Lige få et overblik over det. Du kan enten gå ind og se en video. Du kan sige, okay, YouTube explain PS og PE-værdi og forward PE. Alt sådan noget her kan du få YouTube til. Det, som jeg nogle gange gør, og som jeg faktisk lige gjorde her før, det var, at jeg går ind på ChatGPT, og så spørger jeg for eksempel, nu kan vi prøve at spørge her, explain to me the most common fundamental stock metrics like PE, PS og etc. Så stiller vi den bare et helt simpelt spørgsmål af det, jeg har brug for at vide noget om. Så viser den der så på sig, så kommer den altså, det er jo fucking genialt, ikke? Price to earnings, PE ratio, så viser den der en fucking formular til, hvordan man faktisk regner det ud. Market price per share divideret med earnings per share, og så finder du ud af det. Price to sales ratio, det er market price per share, så det vil sige, at den her, den koster $2, 2,16 endnu. Så siger du 2,16 divideret med revenue per share. Og det kan man så gå ind og finde et andet. Altså, jeg ved ikke, om du kan finde det hernede. I don't know. Men så skal man så finde ud af, der er så, hvis en virksomhed har en høj PE-værdi eller en høj PS-værdi, så kan det betyde noget bestemt. Det skal du, altså det er jo også endnu en ting, man skal sætte sig ind i. Og det er forskelligt fra branche til branche.
biotech kan have en meget, eller nej, hvad hedder det, bare almindelig tech, altså Tesla, Nvidia, andre virksomheder, sådan tech-virksomheder, de kan have en meget høj PE-værdi, som er meget højere, end hvis du gik ind og kiggede på måske et olieselskab. Et meget solidt, gammelt olieselskab, som bare, eller Coca-Cola, eller nogle af de her virksomheder, som bare har været her forever. De vil have en helt anden PE-værdi, så man skal tænke på, hvad for en branche du kigger i, og så tage det ind med i. Det ved jeg faktisk, altså det er ikke noget, jeg har super meget styr på, men det kan jo så, kan man så spørge ChatGPT, which PE ratio is a good ratio in the oil industry? And what is a good ratio in the tech industry? Så kan vi prøve at se, om den giver et svar på, om altså så siger den her, PE ratios in the oil industry often range between 5 to 15. This is because all companies are blah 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 blah. Så går vi ned i tech-industrien. PE ratios in the tech are typically much higher, often between 20 and 50, with some high growth, blah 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 blah. Så der kan, her når bruger jeg ChatGPT til at hjælpe mig med at forstå det. Du kan selvfølgelig også få en YouTube, og du kan også godt bare gå ind og søge hver enkelt ting på Google. Jeg har faktisk fundet fra, altså jeg synes virkelig det er genialt, at man lige kan gå ind på ChatGPT, og hvis jeg har et spørgsmål, sådan, hvordan fanden er det nu det virker, eller hvornår er det, altså, og hvad er forskellen med de forskellige ting, og hvad bla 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 bla. Så kan man stille nogle dumme spørgsmål, og så svarer den jo på det, og så kan du prøve, så kan du dobbelt-check, altså fact-check, om det den siger faktisk også giver mening og passer med det du. Jeg tænker, du godt kan finde ud af fact-check. Du er en stor dreng. Nå. Tilbage til Finwiz. Her, hvis du ruller lidt ned, så kan du se, at nogle institutioner, der ejer dem, og hvad deres current rating er på dem. Det vil jeg ikke bruge tid på. Hernede kan du se nyheder. Vi kan prøve at kigge på, hvad dato var det. Det var faktisk her. Hvorfor den steget så mange procent. Det er der ikke kommet nogen nyhed ud omkring, faktisk. Så det er jo lidt, ja, det ved jeg ikke, hvorfor den er steget så meget. Men hernede kan du finde nyheder, og når den er kommet ud med for eksempel her, Intrusion Inc. reports Q3 loss, lags revenue estimates, så er den stadig steget 11% den dag. Her kan man så, der kan man ligesom se, så kan du se nyhederne her, blandt andet. Jeg læser ikke som sådan nyheder her, men jeg bruger den i hvert fald lige til, hvis jeg screener. Hvis jeg stock screener, så ruller jeg i hvert fald lige ned og ser, okay, hvorfor er det den steget meget i dag? Okay, hvis det er en acquisition, helt sikkert, så lad os kigge på det. Nå. Nu går vi op til screeneren. Bum. Ja, jeg skal lige tjekke, om vi har været igennem homepagen her. Her, nej, ved du hvad, der er faktisk noget, vi stadig lige kan kigge på. Ja, herover der vil vi måske kigge på dem, der er oversolgt herover, ikke? Det vil være nogle gode nogen for os, fordi det er en god kategori, eller most volatile, hvis du gerne vil have nogen, der er meget volatile, eller meget aktive, altså nogen, der bliver traded meget, så kan du trykke på de kategorier. Det er lidt af, kommer man på, hvad for en strategi man har, og hvad man leder efter. Det her, det er oversolgt. Der kan du se alle chartsene. Og så kan du ligesom se, okay, der er nogen, der ser rigtig, rigtig gode ud teknisk. Det er noget, man skal lære selvfølgelig, men det kan give et hurtigt overblik over, at altså den her, synes jeg, for eksempel den her MMLP, den ser ikke særlig teknisk rar ud, fordi at den har en stigning på det her, og så flader den ud, og så bare går direkte ned. Så det gælder det om, hvorfor har den gjort det. Hvis man gerne vil vide det, trykker man, læser om nyhederne dernede, og ser, om man kan finde en svar på det. Hvis man ikke kan finde svar, så vil jeg i hvert fald altid holde fingrene væk fra det.
hvis man kan finde et svar på, hvorfor den har gjort det, så kan man altid tage en stilling til, om det er fordi, de ligesom Novo der, de faldt 20%, ved at, hvad hedder det, og så kan man vurdere, om man så synes, det er en god grund, om man så vil entry den aktie. Godt. Vi går lige tilbage til Finwiz forsiden. Hernede, der er der også, der går den efter de tekniske analyser, fordi at, som jeg viste dig, technical candle patterns, ascending, descending, og så videre. Når candles de bevæger sig på en vis måde, så skaber de en... Nu prøver vi det. Kan jeg zoome ind her? Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg se, det står større her. Jeg håber, du kan se det. For eksempel, hvis aktien bevæger sig sådan her, så er der noget, der hedder ascending triangle, descending triangle, symmetrical. Der er altså så mange forskellige patterns, og det er også noget, man skal lære. Men der kan du faktisk så ind på screeneren trykke på den kategori også, så hvis du gerne vil have noget, der er... Hvis jeg gerne vil finde nogen, der er triangle descending, det plejer ret tit at være et svar på, at nu skal de... At for eksempel den her, den vil jeg faktisk gerne lige slå op på TradingView hurtigt. ARTV. Og så her. Sådan der. Der er 100, hvis du kigger på grafen her, så her og her. Den er ikke kommet under her, vel? Grafen kommer ikke under 9,85. Altså den pris på 9,85. Den aktien kommer ikke, den er ikke brudt ned rigtig mange gange. Når den har ramt den, så er den gået op. Så det her, det er helt klart et support level. Altså, der skal meget, det ser ud til, at der skal meget til for at komme ned under den. Vi søgte efter triangle descending, det vil sige, at det, som vi har søgt på, det er, at man finder en supportlinje, og så tager man, nu kan du se, når man laver de her streger her, sådan nogle her streger her, så skal du enten, så tager du dem fra du kan enten tage det fra det øverste, og du kan se, the candle er, the wick, det er den der, hvor der er the wick, og så er der the body. Så den her, den har for eksempel en wick, den tynde, og så bodyen, det er den tykke del af lyset. Enten så tager man den fra wick til wick, så den skal ramme alle wicksene, altså toppen af wicksene. Så den rammer der. Så kan du lave en streg, og ligesom få lavet en linje ned her, ikke? Jeg kan også vælge at sige, at den skal ikke være på wicksene, men den skal være på toppen af bodiesene. Det prøver vi lige at gøre. Så tager jeg den cirka her. Så rammer den. Så rammer den body, altså der er ikke, her er der ikke nogen wick, den rammer body og body derovre. Så det vil sige, at man har ikke sat den på wicksene, som vi gjorde før. Vi har ikke sat den oppe på toppen af wicken, men vi har bare sat den på the body. Nå, det vi ledte efter på Finwiz, det var triangle descending. Det er den her form for pattern. Og det er faktisk en meget nice pattern, fordi at det betyder, at det her det skaber en trekant. Og jo mere den herinde, nu den her trekant, den burde indikere, at inden for den, altså den bouncer ind i den her trekant, og når den kommer ned omkring her, altså det kan godt ske allerede her, men i den her, inde i trekanten, kommer den til at lave et brud op eller ned. Det er jo så der,
hvad håber man på? Er det et brud op eller et brud ned? Umiddelbart, jeg ved ikke noget om virksomheden, men det her, det er i hvert fald et teknisk, hvad kan man sige, et teknisk pattern, som man kan gå efter og sige, jeg vil kun lede efter virksomheder, der er i sådan en her triangle, fordi så vil det give et brud på et tidspunkt. Så enten så vil den så gå opad. Enten så vil den gå opad på et tidspunkt her, eller så vil den gå nedad. Ja. Det er så en måde at screen Finwiz på. Hvis du går ind på, nu trykkede vi jo på den der kategori. Heroppe, der kan du altid trykke på de her kategorier her. Der kan du trykke på overview, så går man væk fra graferne, men det er stadig de samme virksomheder. Så alle dem her, det er dem, der har en descending triangle. Okay? Og så kan man så kigge på, hvad deres market cap er. Vi vil gerne have nogen, der var lidt mindre, så man kan lige sortere efter market cap. Der er nogen her, hvor der er små 200 market cap osv. Så kunne man jo kigge på nogle af dem der. Og prøve at slå dem op og se, om der er noget, der kunne være interessant der. Nå. Tilbage til forsiden. Så det vil sige, at hernede kan du altså også trykke på de former for teknisk patterns. Hvad for nogle du synes, der er jo strategier for alle. Der er nogen, der kun kigger på wedge downs, eller nogen, der kigger på trendline supports, eller nogen, der kun kigger på channel up, eller double bottom, eller multiple bottom, head and shoulders. Alle de her ting, det er noget, du selv må slå op. Og der igen, hvad fanden betyder head and shoulders? ChatGPT. What is a head and shoulders pattern? Is it bearish or bullish? Can you provide a picture as well of how it looks on a chart? Hvad prøver vi der? Nogle gange så laver den bare sådan noget fucking AI-generated video, eller billeder, hvor det bare ser helt blæst ud. Jeg ved ikke. Ja, det ser rimelig dumt ud. Du kan gå ind og søge på Google bare head and shoulders. Selvfølgelig lige chart. Okay, her for eksempel. Der kan du se, at det er en skulder. Så laver den et hoved, og så er det en skulder. Og head and shoulders er oftest jeg mener, det er ret bearish. Hvis det er en omvendt head and shoulder, så er det bullish. Lad os prøve at se, om den forklarer det. Ja, den siger, at det et head and shoulder, det er altså det er et bullish uptrend til et bearish downtrend. Og så reverse head and shoulders, det er så bullish. Så hvis det er omvendt, altså hvis hovedskulderen er reversed inde på charten. Så godt. Det er forsiden. Hernede kan du også godt se, der er nogle nyheder. Så der hernede, det er insider trading, det vil sige, er der nogle CEOs, der sælger ud af deres aktier? Er der nogle nye ejere, som har købt en større procent, altså flere aktier? Der er for eksempel en Smith Patrick her i den her virksomhed, som har købt han har købt 90.000 shares. Han er nu en 10% owner. Eller et eller andet. Han er en 10% owner, som har købt mere, ikke? Der kan vi se hans relation. Det kan man også godt. Der er også en taktik for nogen at sidde og kigge på det og sige, okay. Insider trading plejer det at være hvis der er nogen, mange, der sælger i en virksomhed, er det et godt tegn eller et dårligt tegn? Whatever floats your boat, det kan man kigge efter os. Det er ikke noget, jeg umiddelbart
kigger efter altid, medmindre jeg laver et stort bet. Godt. Og så er der lige de helt store tal på markedet i dag. Der er, hvordan olieprisen har klaret sig, naturgas, guld, Dow Index, S&P 500, Nasdaq 100 og så Russell 2000. Russell 2000 er small caps. Så det er de virksomheder, du faktisk gerne vil kigge efter. De små, mindre virksomheder. Det er et indeks for alle dem. De har klaret sig hjernedødt i år. Og sidste år også, tror jeg det var. Godt. Nu rykker vi videre fra front page til screeneren. Boop. Screeneren, den ser sådan her ud. Der er 3 ting. Tre kæmpe store kategorier. Der er descriptive, fundamental, og der er technical. Så ændrer de ændrer sig, ikke? Og technical. Og det er lige omkring, det er sådan noget her, hvor man sådan, hvor fuck skal jeg starte? Altså, her, det er teknisk analyse, det er tekniske tegn. Så for eksempel, hvis vi gerne vil have, nu går jeg altså lige ind på GameStop, fordi jeg ved, den har de bedste tekniske lige nu. Altså, den er vanvittig. Den er vanvittigt teknisk. Den skal gå på alle tekniske indikatorer. Altså, den ser virkelig god ud. 2 sekunder. SMA, det var det der Simple Moving Average, det vil vi gerne have. Bum. Nej, jeg kommer ikke til at vise det nu. Det må du selv søge på, og så kan vi snakke om det på et andet tidspunkt. Du kan sætte dine ting her, volatilitet, RSI, det var den der med overbought, for eksempel, det er den her nede, ikke? Hernede. Så hvis den er over den øverste stiplede linje på 70, så er den overkøbt, når den begynder at blive grøn her. Når den er under den... Når den er under den nederste stiplede linje, så er den oversolgt. Der har den ikke været nede rigtig længe, kan man se. Så kunne man gå ind her og sige, jeg vil kun have nogen, som er oversold, for det vil sige, at den her virksomhed er altså blevet oversolgt rigtig meget, og den må altså snart være poised til at blive, altså vende skuden, ikke? Lad os prøve at sige oversold, den skal være over, oversold er altid på under 30, så det vil sige, at vi skal have den på, jeg vil gætte på, at vi skal have den på oversold på 20, for så vil det sige, at det er alle virksomheder, der er nede omkring det her level der. Der hvor jeg sat stregen hernede, ikke? Så det vil sige, at den vil være under den stiplede linje på omkring de 20. Godt. Nu gik den fra, at altså hernede vil der stå 300 forskellige slags sider. Nu er den faktisk gået til, at der kun er 3 sides aktier, hvor alle sammen er oversolgt. Det her, man kan begynde nu kan man begynde at lede efter alle de andre metrics, der er. Godt. Så lad os gå ind på descriptive. Vi vil gerne have nogen, der var lidt mindre virksomheder. Du vil også gerne have nogen, der havde en lille pris. Så det vil sige, at aktien skulle ikke være særlig dyr. Ikke? Så det, vi kan sige måske... Lad os prøve at kigge. Aktien skal være mellem 5 og 10 dollars. Lad os sige det. Eller hvad? Nej. 5 til 10. 5 til 20 måske. 5 til 10. Vi tager 5 til 10. Så alle de her aktier nu, der bliver fordelt, eller der var 3 af dem, der kun, hvor prisen er på 5 til 10. Du kan se det herovre, prisen. Den aktie koster 7 dollars, den koster 6 dollars, den koster 8 dollars. Så har vi narrowed det down til, at de her 3 aktier, de er oversolgt, og de har en pris mellem 5 til 10 dollars. Godt. Så kan du så begynde at kigge, så du kan holde fingeren over, altså musen over her, på tickeren. Det er navnet på forkortelsen på aktien.
så kan du se det, så kommer der lige en hurtig graf op for ligesom at vise. Så står der, hvad det er, og så videre. Du kan også... der er så mange metrics her, at altså man kan virkelig blive specifik, ikke? Market cap. Hvor stor skal virksomheden være? Du vil gerne have, det var... Du vil gerne have, det var lidt mindre virksomhed, så du skal måske ned i small caps. Ikke mikro vil jeg... Det er ikke et... Ja, jo, du kan prøve, men... Godt, så nu de her, det er small cap virksomheder, og de er oversold. Der er så nogle af dem, der er... Nej, det ser faktisk fint ud. Okay, det her det er en fund. Så det her det er en fund, den gider man så ikke. Den gider man ikke have. Men alle de her metrics, du ser heroppe i toppen, der kan du vælge at finde... Du er ansvarlig for at finde ud af, hvad betyder de her ting? Altså, hvad vil jeg lede efter, og hvad betyder de? Hvad for en sektor vil jeg være i? Det er ikke alle sektorer, der er sjove at være i. Altså olie og gas, det er sådan noget, ja, det er lidt kedeligt, men den bevæger sig i cykluser. Skal det være banksektoren, skal det være healthcare, tech, alt det der. Alle de her filtre er noget, som du må lære om. Og det er bare at starte fra en ende af. Og du kan spørge ChatGPT, som jeg har gjort. Nogle gange, du kan også se videoer med det. Du kan også godt. Der er jo folk på Reddit, og der har allerede lavet screener settings. Der er en her, der hedder en Reddit tråd, hvor der er nogen, der har lavet screener settings allerede for os, hvor de har sat filtrene ind, og så har de altså som et preset, og så kan man bare trykke på det. Så lad os prøve at kigge på, der er nogle kategorier. De mest shortede aktier, short squeeze, weekly earnings, bankruptcy squeeze candidates, det vil sige, at de better på, at virksomheden, der er rygter om bankruptcy, og så håber man, at de kan klare den, fordi at hvis der er rygter om bankruptcy, så går prisen ned, men hvis man så håber på, at de klarer det, lidt ligesom Spirit Airlines eller SAS, så kan prisen stige igen. I wouldn't touch that with a fucking stick. Oversold reversal, det kunne være du kan også se det, vi har trykket på, det er dit lidt af. Oversold reversal, det lyder som noget, som vi gerne vil have. Noget, der er oversolgt, og som har som måske kan ændre retning opad. Det er så kun exchanges, eller det er kun ETF'er, de gider vi ikke se. Så kan du så vælge at ændre på dens. Her, der har de alle de her filtre, der har de sat, den skal være oversold, den skal være change up, pricen skal være på 5, og relative volume skal være på 2. Det er det filter, som de har sat, de her random people. Breaking out, det er for eksempel det, som jeg viste på den aktie der, hvor man lavede den der trekant. Den har også været på GameStop. Årets trekanten var her. Så du kan se, det her det er en trekant, som jeg former her. Og der brød den ud af trekanten, og så er den kommet ud, og så er den bare gået amok, fordi den kom ud af den trekant. Eller trekanten hernede, den blå linje. Den her blå linje, som kører på wick her, og der, og der. Så det vil sige, at den her trekant, the pizza slice, eller folk som på nettet siger, the doom of Dorito doom, eller doom of Dorito. Så den her trekant, der er den kørt inde i den, brudt ud, og så kan du se, så er der kæmpe price action opad, fordi den brød ud af den trekant på en positiv måde. Ikke? Det går også brudt nedad, men det gjorde den ikke. Så der gik den fra $20 til, nu er den oppe på $34, eller $32.
Men der er folk på nettet, som... hvad hedder det her? Der er så 2 virksomheder her. Det var den der, jeg trykkede på, Breaking Out. Der er 2 virksomheder her, som måske har et pattern på Breaking Out. Det ligner allerede, de har breaket lidt out. Men alle de her, basically så alle de her metrics er noget, du selv må undersøge. Og der er nogen, der er vigtigere end andre. Hvis du vil gå efter kun de tekniske, du kan starte en kategori af gangen. Du kan sige, hvad betyder SMA, Simple Moving Average, hvad er det? Hvad fanden er det? Du kan også kigge på, hvad det vil betyde. Ja, der er all-time low og high, ja. Der er RSI. Du kan også trykke på pattern, så du kan ligesom trykke på og sige, det skal være den der descending triangle. Der er også inverse head and shoulders. Skal vi lige prøve at tage den for sjov. Filtre. Ikke fordi min computer er super hurtig. Enig. Og enig. Godt, nu har jeg ikke nogen filter på. Jeg har faktisk ikke set, at man kunne søge efter det pattern. Det er ret sjovt. Det er meget nice. Head and shoulder inverse. Der kom 2 sider op med, og vi vil gerne lige sige, det skal kun være aktier, ikke? Så det, vi skal lige ind og trykke på. Der er en, der hedder aktier. At det kun er aktier og ikke ETF'er. Hvor fanden er det henne? Nå. Det kan jeg ikke lige se. Nå. Men du kan se, der er nogle af dem i industrien, der er nogle af dem, der er ETF. Den gider vi altså ikke kigge på. Vi må sortere efter sektor. Så kan vi hurtigt lige se. Der er 2 energi. Der er uranium sektor, oil and gas, furnishing sectors. Er der nogle af dem, jeg kender i forvejen, som jeg kan genkende på tickers? Nej. Ja, der er en inverse head and shoulder. Meget tydeligt at se faktisk, synes jeg. Den her, det er skulderen. Det her, det er hovedet. Og det er skulderen igen. Så hvis du vender det her område her om, så er det her et hoved, og så er det 2 skuldre hernede. Det burde være et bullish tegn umiddelbart. Nå. Det er screeneren. Du kan også gå ind på det her maps. Det er ikke noget, jeg har været særlig. Men der kan man hurtigt lige få et overblik over markedet. Den viser teknologisektoren, det er alle dem her. Cyclical consumer. Consumer defensive. Costco og alt muligt. Walmart og sådan noget. Der kan man hurtigt få et blik over, om markedet har været grønt, eller hvad for nogle markeder, der har været grønne, healthcare osv. Du kan også ude i siden her ændre på verden, så du kan se, hvor i verden der er. Altså, de kinesiske aktier har været blodrøde her. Det har hele verden. Undtagen Japan. Japan har været grøn altså den trading der egentlig går. Det. Så det kan du også godt kigge på, hvis du gerne vil kigge på andre markeder end kun altså, ja, USA og så videre. Cayman Islands. No. Godt. Nu slutter jeg videoen. Nej, lad os bare køre videre. Det her, det er Finwiz. Den kan du bruge hver dag. Altså, du kan gå ind, og så kan du... Jeg er sikker på, at du faktisk også godt kan lave altså presets, så du gemmer. Save. Det kan godt være, du kan gemme det. My presets, ja. Du kan sikkert ændre, så du laver sådan en... ligesom dem der har lavet det herinde. Så laver nogle presets for de metrics, du gerne vil have, eller de filtre, du gerne vil have. Og så kan du tjekke dem hver dag. Næste er, at noget, som jeg tjekker hver dag. Jeg tjekker ikke Finwiz hver dag. Jeg gør det, når jeg er sådan, okay, nu har jeg en pulje penge. Jeg vil gerne lede, eller nu søger jeg lidt mere aktivt, og lidt mere
lidt dybere. Så går jeg herind. Men der er en side, jeg bruger, som jeg kigger på hver dag. Hver dag. Og det er egentlig så er det basically bare at kigge på de her top gainers og på dagen. Og top losers. Det er faktisk det. Men det, jeg synes, der er fedt inde på den anden side, som jeg viser dig nu, den hedder stockanalysis.com, og så er det, man kalder det market movers, det vil sige dem, der har bevæget sig mest på dagen. Du kan se, der er nogen, her på Finwis, der var der altså nogen, der var helt op på 200%, 300%. Det bliver ikke vist her. Der er den højeste, den der har steget højest, det er 77%. Det er fordi, at den her side her, den viser ikke de allermindste virksomheder. Der er nogle ting, der bliver skåret lidt fra. Den her tjekker jeg hver dag. Og det gør jeg, fordi at den også viser pre-market. Du kan se pre-market. Altså før markedet åbner. Det er jo det amerikanske markeds pre-market åbner klokken 10. Og dens marked åbner klokken 15. Så det er faktisk 5 timers pre-market trading, der kan foregå, før at markedet åbner for folk. Ikke? Det er nogle gange meget... Det kan også godt... Altså, det kan også godt vise noget for en, og sådan, okay, shit, dens pre-market, den er natten over, der er der nogen, der har købt, altså den er steget 63% fra da markedet lukkede til markedet åbnet, pre-market. Så der må være noget her, der er interessant. Hvad er det? Så kan du gå ind og trykke på virksomheden, bum. Så kan du gå ned, rulle ned. Er der nogen nyheder, der viser, hvorfor at den er steget så meget i dag, eller ikke over natten? Her er der ikke. Fordi de sidste 24 dage, der er en for 24 dage siden, og en for 2 dage siden. Så lige på den her hjemmeside, som viser nogle nyheder, ikke alle, den siger i hvert fald ikke noget om det. Kunne der være noget om LIDR? Den er steget 60%. Det er 6 uger siden, så der er heller ikke nogen immediate nyhed, der har fået den til at rejse sig. Der. Nej. Hvis man så... Der kunne være, at man lige pludselig trykkede ind her, og så at der var sådan, de er steget, fordi at de har lavet et samarbejde med en virksomhed. For eksempel den her virksomhed her. Soundhound, de laver noget AI-lyd. Der var på et tidspunkt, hvor den steg helt vanvittigt. Og det var fordi, at der stod, at de havde lavet et samarbejde med Nvidia. Så over natten, på den nyhed, så vidt jeg husker, så steg den bare helt sindssygt. Fordi at, hvis de her laver et samarbejde med Nvidia, så er der et eller andet sindssygt undercooking. Og du kan også se på et år, den steget fra $2 til $23. Jeg mener faktisk, det var sådan i starten af året, eller altså det har været her omkring, hvor den steg fra $2 til $8, $9. Ikke? Jeg mener, det var der omkring, at der var nyhed. Vi kan lige prøve at gå ind på Finwis. Det kan vi jo lige kigge hurtigt. Så ruller vi det ned på starten af 24. Den viser kun til 27. Nå. Jeg kan ikke finde nyheden så meget tilbage. Nå. Ligegyldigt. Det var bare lige for at tjekke op. Men herinde, den tjekker jeg på hver dag på min telefon. Så går jeg ind her og kigger. Jeg trykker bare S på min webside på telefonen. Så kommer jeg herind, så ser jeg, hvad for nogen, der steg mest i går. Her kan du se stock price, volume, hvor mange aktier, der er blevet traded i den. Det vil sige, altså den her pris på den her, den koster $2.30. Der er blevet traded 128 millioner aktier frem og tilbage. Solgt og købt. Det hele er i en stor pot. Market cap 224, det er lavt, det er en lille virksomhed. Det er communication services og advertising agency. Så det er et advertising virksomhed af en eller anden art.
Men jeg bruger det tit til at kigge på pre-market. Og der er vinderne, men du kan også godt se losersne. Her er noget pre-market losers, så det vil sige, at der er måske nogle virksomheder, som over natten, eller pre-market, er ved at falde. Og det kan være på grund af en rigtig dårlig nyhed, som er kommet over natten. Ikke? After hours kigger jeg også på. Det er, når markedet er lukket. Den her, den lukkede efter markedet, efter klokken 5 i USA-tid. Så den steg, okay, det er også derfor. Den er steget 81% den 27. december. Når markedet lukkede, så endte den med at falde 31%. Det er jo nok et tegn på, at der er nogen, der har taget deres profit. At den er også steget herfra, og så er der nogen, der tager noget profit der, ikke? Den kigger jeg på hver dag. Jeg kigger hen hver dag. Jeg bruger ikke Finwiz hver dag, jeg bruger den her hver dag, for at få et overblik. For jeg synes, det er meget... Jeg må indrømme, at jeg har fået... Hvorfor er det, at... Der var på et tidspunkt, hvor at jeg kunne se, at der var en masse dronevirksomheder, som bare lå her. Alle sammen havde bare steget med 30, 40, 50% og sådan noget. Så tænker jeg, hvorfor er det, at alle dronevirksomhederne, de stiger helt vildt? Og det var så på grund af, at Trump han blev valgt som præsident. Han vandt valget, og droner er the warfare game, og droner bliver brugt til rigtig meget. Og han er blevet præsident. Der er chance for endnu mere krig end før. Og derfor er de så steget på den front. Lige her den sidste måned har det været quantum computing. Det vil sige, du kan se den her. Det er en quantum. Alt med quantum er bare steget. Bare fordi der har stået quantum i deres navn. Det kan være, at de her virksomheder, de ikke har en skid værdi. Altså, de har nogle lorteprodukter eller et eller andet. Eller sådan. Altså, de er egentlig ikke... Selvfølgelig er det en større virksomhed, men det kan være, at de har et dårligt produkt anyways. Men fordi at quantum computing er totalt inde lige nu, og er på en bølge og en boble, en lille mini-boble, så alt er bare steget med quantum computing. Altså, det er også derfor, jeg har lavet en lille liste her, der hedder quantum, på min stocklist. Og jeg lover dig for, at alle sammen er bare steget vanvittigt. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Prøv det at trykke her. Det er siden oktober. Steget fra $9 til 45. Den her steg endnu mere. Siden oktober er den steget fra $1 til $19. Den her, den har ikke rykket så meget på sig. Siden oktober, det er en af dem, der har været slumpet lidt, så det, men nu er den rykket nu, ikke, fra $4 til et eller andet. Den her, den er også steget helt vanvittigt siden oktober. $4 til $70, eller faktisk $90 i total. Det er, altså alt sammen har bare været, fordi det har quantum computing i sit navn. Så man kan også godt ride de her bølger og satse lidt. Og jeg har satset lidt. Jeg ramte den her. Den klarer sig ikke så godt i oktober, men jeg kunne se det her pattern af, at den var ved at ramme bunden. Og så tænker jeg, nu rører den snart op. Så den gik fra, jeg tror jeg købte den omkring, så den var kostet $1 her i en option, ikke? Og nu er den op på 63 og været helt op på $4. Der prøvede jeg bare for sjov at så bruge 1000 kroner på at lave et lille bet der, ikke? Jeg bruger den her hver dag, og jeg bruger Finwiz en gang imellem, når jeg skal søge dybere eller et eller andet. Hvis det er, whatever floats your boat, og hvad din strategi er, vil du finde, hvad vil du lede efter? Ja, det er sådan set det. Det var Finwiz, og det er hvordan jeg screener. Det er hvordan jeg screener det her. Jeg kan også godt, hvis jeg skal... Nu er der lige nogen på Reddit, der skrev, at robotics-markedet er gået... Hvorfor er det, at der er så mange af dem, der stiger her den seneste uges tid? Der var faktisk et her, der hedder ABRE. Hvor er den henne? Pre-market. Hvad er det sådan? Ja. Der er noget den er Nauticus Robotics. Der er Arp Robotics. Hvorfor er det, at der lige pludselig er en masse robotics virksomheder, der stiger pre-market og faktisk havde en høj procent? Så kan man sige, robotics.
Det vil jeg gerne lige undersøge. Jeg kan gå ind på ChatGPT. Jeg skal lige have strøm på. Shit. Robotics. Hvorfor er det? Altså, så sådan, jeg ved ikke, hvorfor de steder, det er jeg gået ind i, men jeg har prøvet lige og så gik jeg ind på ChatGPT og sagde, Robotic stocks like Nauticus and Richtech. Det vil sige, at Nauticus, det er den her. Og så var der en Richtech, der var også den her op, som der var en på Reddit, der skrev om. Der er nogen på Reddit, der nævnte nogle forskellige, så slog jeg dem op. Og så har jeg spurgt ChatGPT, hey, giv mig nogle flere, der er robotics like this one and this one. Så kommer der frem med noget, der hedder Fanuc. Den kommer frem med ticker codes der, ikke? IRBT, Symbotic, iRobot, Richtech. Så sagde jeg, giv mig nogle flere. Fordi den kom med så få. Så begynder den at lave nogle små kategorier. Det her. Okay, nu har jeg lige pludselig en masse kandidater til at undersøge videre. Så kigger jeg ind på TradingView. Jeg har min watchlist. Jeg har lavet en ny watchlist, der hedder Robotics. Og så tilføjer jeg alle de der codes. Alle de der tickers. Og de er her nu. I min watchlist. Så kan jeg begynde at kigge på dem. Boop. Hvordan ser det ud? Er det her noget, jeg har lyst til at kigge på? Nu fjerner jeg lige alt. Næsten. Er det noget, jeg kunne have lyst til at kigge på? Der er i hvert fald en bund her, ikke? Cirkus. Og hvis jeg lige tegner en streg her på, måske sådan der, så har vi den der trekant, som jeg fortalte, eller som jeg viste tidligere. Der er noget trekant her, hvor den rykker ind under. Så du kan se, den rykker ikke over den her, men over den øverste streg nu. Men jo længere ind i den her for enden af den her trekant den kommer, jo mere pres er der for, at den laver et move opad eller nedad. Jeg kan så hurtigt se her, at alle de her E'er nede i bunden, det er deres earnings. De er altså røde. Kan man trykke på. Og det er nogle rigtig dårlige tal. Det earnings er jo, hvad virksomheden regner med til næste kvartals regnskab. Og så ser man, om de har ramt den eller ej. Og den her virksomhed, det her quarter her, der havde den regnet med at sælge for deres revenue skulle være for $2 million, og de solgte kun for 150.000. Så det er jo en latterlig stor forskel. De har jo slet ikke været tæt på at nå deres ting, deres revenue-mål. Og der faldt den så også rimelig meget, ikke? Der faldt den herfra og derned til. Fra $7 til $3 på 2 dage eller sådan noget. Men nu har jeg lavet en watchlist med robotics, fordi der er måske en trend, der er i gang med gå i gang, ligesom den der med quantum computing. Der er måske noget trend og noget hype, et eller andet. Den her ser forfærdelig ud. Jeg hader, når der er stock splits, reverse stock splits, fordi det betyder, at aktien bliver diluted. Så det er, når der er de her, og det er jeg tror det er reverse stock split, det vil sige, at hvis man har 1 aktie eller 10 aktier, så har man kun 1 aktie, men så stiger prisen. Ja, når der er de her S'er, så skal man være fucking varsom. Her. Okay, der er en, der på den uptrend. Det har den været. Hvert candle er en dag her, ikke? Den har engang været helt heroppe og ligge. Det kan være, den skal heroppe. Det er den faktisk næsten allerede. Der, ikke? Den skal op og røre der, før den måske møder noget modstand. Den er i hvert fald kommet over den linje. Så den er brudt den her linje. Så det kan være, at den bouncer lidt her, så når den rammer deroppe, så går den lidt ned. Og så kan det være, at den går op igen, eller den... Det kunne være noget. Men så har jeg lavet en watchlist i en kategori. Jeg har forskellige kategorier. Jeg har krypto. Jeg har flu, fordi der har lige været en masse nyheder omkring bird flu og swine flu og sådan noget. Så har jeg lige hurtigt været inde og finde ticker codes. Flu stocks. Hallo. Vis mig nogen. Og så kan man sidde. Jeg har mining, oil og gas, quantum computing, krig, alt det her.
Og så har jeg lavet en watchlist, så det er nemmere for mig at kigge videre på det. Godt. Det er sådan, jeg laver watchlist og screener. Nu gider jeg ikke sige mere for det.